Det er lyden af en majestat på vej. Når kongeskibet er i farvandet ved Strib, står en gruppe mænd fra byen klar til at afskyde en kanonsalut for dronningen. De skyder ud over Lillebælt med kopier af historiske kanoner. En af mændene bag kanonerne er byens radioforhandler, Svend Åge Hansen. Kongeskibet kom fra Forborg og sejlet forbi Middelfart og sejlet herude på Strib Nordstrand ved Strib Fyrtårn. Der vil den vende rundt herude og ligge stille her ved kanonstillingen. Cirka 50-100 meter ude ved kongeskibet ligger. Det er meget dybt her, så det går meget tæt på stranden her. Og der vil vi så, snart dronningen er på dækket, og prinsen står på dækket også, jamen så vil vi være klar med kanonen, og vi får sådan en meddelelse fra jagtkaptajnen. Nu må vi starte med at skyde de 27 skud, og det kan tage så 10 minutter og kvarter. Sofie Odde Salutteringslag hedder mændene, der også har fået syet aflagte uniformer fra Livgarden om, så de kan passe kanonerne med stil. Det er erhvervsfolk her fra Strib, Middelfart, der er med. Vi har vores præst her i Strib, han er vores feltpræst i lavet her. Vi har en advokat her fra Middelfart og en arkitekt. Der er vores tømmermester her i byen, der er vores medemester, vores 10 brugsuddeler. Vi er en helt flok på en 10-12 mand, der er med her. Er det sjovt eller alvorligt? Det er sådan set alvorligt, fordi det er historisk. Vi gør det helt historisk. Siden 1998 har lavet ladet kanonerne og skudt hver gang majestaten er sejlet forbi Strib. Jamen, det er sådan set, fordi den gamle historie her. I 1600-tallet blev anlagt en kanonstilling her omkring Strib, 60 kanoner. Og der lå også en masse kanonstilling over ved Fredericia, hvor man kunne skyde over bæltet her. Godmorgen, jeg ser hun nører. Det er dem, vi har fået for lavet en papir af og sætte op hernede i Strib igen. For den gamle historie fra 1848-krigen, det er treårskrigen, vi prøver at holde hævet ud. Det er vigtigt, at vi har vores rødder og vores historie bagved. Salutteringslaget giver også gerne et brag i andre sammenhænge, blandt andet ved jubilæer eller runde fødselsdag i byen. Men de 27 skud er forbeholdt majestaten. Eller seriøse arrangementer, jamen så kommer vi ud og laver en salut. Men så får man så også 27 skud? Nej, det gør man godt nok ikke. Så får I tre skud. Det er for Gud, Konge og Fædreland. Kan lige få lidt fyldt. Kan vi høje hele prinsgemalen, der fører Strib i dag. Vi er stolte over, at Strib er det sted i landet. Det er fint. Hvor hans kongelige høje hele prinsgemalen skulptur er opstillet i
det offentlige rum. Strukturen er byens stolthed. Det er til daglig glæde og inspiration til mange, der hver dag cykler eller kører forbi. Der kommer mange turister og ser strukturen her. Strukturen matcher den pragtfulde natur her og de skiftende årstider. Det gør den, fordi strukturen er fantastisk til udtryk. Vi er beæret over den kongelige højhed, prinsgemalen, af æreskanonerer i øjet saluteringslag. Og at saluteringslag skal salutere det store begivenhed her i kongehuset, og når kongeskibet sejler forbi fri som i dag. Yeah.